Hallo? Hvor er du henne? Hvem snakker jeg med? Knud. Knud. Hvor tror du, jeg er henne? Mit hoved. Du ved godt, at du ikke er noget færdig, godt? Hvad? Jo, jeg er. Alle hader dig jo alligevel. Nej, det gør jeg ikke. Lad være med at røre ved mig. Det var ikke. Lad være med at røre ved mig. Knud. Du er ikke noget værd. Du er skændsel. Hvor er du henne? Gå ud af mit hoved. Knud. Det vil være så næst på dig. Gå ud af mit hoved. Gå nu ud af mit hoved. Gider du ikke godt? Knud. Bare sæt kniven. Ja. Nej, jeg kan ikke gøre det her. Bare tag dine fingre de rigtige steder. Jeg kan ikke få mig selv til det. Du må ikke tvinge mig til det her. Kom nu, Knud. Ingen vil have dig. Alle hader dig jo.